siger, det er noget, vi giver hinanden til hinanden. Der er jo en lov, der siger, at man skal betale med det licens i dette land. Det er en kopi af min sidste betaling, jeg har sendt. Det er det meste af det, jeg slår dig genudsendt. Og du har en mobilcomputer eller en tv-apparat, skal du betale over 2.000 kroner, det er da klart. Det er grundlovsstridende på allerhøjeste niveau. Et diktatorisk levn, som hvad fanden skal jeg tro? Og jeg håber, at det her kommer i frit fald. For diktatur, jeg stemmer på det frie valg. Der er en fejl i systemet, der er fatal. Omstrukturere det her til en betalingskanal. Og det er sjovt på dagen, vores politikere lukker ørerne, på trods af at mediemodstanden er førende. Og mig, Janne Hjelve, nu har intet forsvar. Få fingeren ud af røven og svar. Det er, jeg ved ikke hvad I tænker. Holder danskerne i økonomiske lænker. Grib jeres når, så kom i hver konkurrence. Kæmp om særligt, skal det være, I har en chance. Det er, hvad det er slut nu. Mange af jeres kanaler er for gammel, men I susko. Den danske regering kan ikke med det bekendt. Det er slut med tvunget licens. Så jeg sætter mig ned foran min fjerner, i håbet om at blive underholdt af mediestjerner. Og mit fjernsyn, det tænder på DR1. Det er ikke fedt, lidt pisse langt fremmed, lidt shit. Så jeg tænker, hvad licenspengene går til. Nu er de fandme også lave reality-tv her. Medielicens er noget, vi giver hinanden, ligesom AIDS, HIV, klamydia, forkølelsesår.